Hej, og velkommen til din tøjmand i Faxe. Vi er klar til Crazy Night. Vi har fremtryllet en række gode tilbud, som I kan læse om i Faxe-bugten. Der er jeans til 199 kr. Der er skjorter til 99, to stykker for 1.500. Der er nogle få kortærmede skjorter til 49 kr. Kun i 39,40. Størrelse medium. Vi ses. Vi har herreklip og børneklip til 150 kr. Op til børn op til 10 år. Og så har vi dameklip til 250 kr. Og der er første mølle, så fra kl. 18 af kan man bare kigge ind. Og så er det dem, der kommer først til, som får tiderne. Så jeg håber, vi ses, så vi kan få lavet noget smart hår. Her i Sportigan, der er vi jo klar til Crazy Night her fredag den 11. Og her hos mig i hvert fald har vi masser af gode tilbud. Ja, her kommer jeg med endnu en vogn. Med alle de her fantastiske tilbud, sko for 100 kroner derudaf. Jeg håber, vi ses til Crazy Night. Menu Faxe står for menuen til Crazy Night på fredag. Kom forbi menu og køb madbillet. Menuen består af marineret svinekarm, ovenbagte timianskartofler, broccoli-salat og flyet, og alt er selvfølgelig hjemmelavet. Vi ses!